Godmorgen guys, og velkommen til den her vlog. I dag der er det onsdag den 7. februar 2024, og i dag der skal jeg vlogge. Når jeg ser den her vlog, så er jeg faktisk på Thailand, og jeg glæder mig så meget på Thailand. Lol. Jeg er i Thailand, når I ser den her vlog. I dag kommer I bare med mig hele dagen. Jeg skal til tandlægen her om lidt, så skal jeg skyde nogle kampagnebilleder af min kæreste, der så sidder og hjælper mig med. Så skal jeg købe en ny designertaske. Jeg skal hente en helvedes masse pakker, og vi skal unbox nogle af dem, og så skal vi bare have en hyggelig dag. I kommer i hvert fald med hele dagen. Så jeg skal gå her om en halv time, så jeg tænker lige, at jeg vil få mig noget morgenmad og lige få gjort mig klar til at tage til tandlægen. Jeg sætter lige sådan to græskerboller i ovnen her. Lækkert. Jeg er lige hoppet i noget tøj, og jeg har faktisk bare taget de her sådan grå jeans på fra Ginette&Co. Og så den her helt normale lange ermede fra H&M. Så ja, det var lige hvad jeg fandt i garderoben. Så er der boller. En til min kæreste og en til mig. Jeg skal bare lynhurtigt afsted ned på cyklen nu. Vi ses. Jeg har lige været til tandlægen. Det blev lige 507 kroner. Så nu skal jeg lige hjem, fordi jeg skal gøre mig klar, så jeg kan få taget kampagnebilleder. Det skal jeg nemlig skyde i dag, og min kæreste har været så sød, og vi hjælper med det. Jeg er lige kommet ind ad døren, og jeg fik faktisk lige hentet en af mine pakker på vejen. Så nu er der kun fire, jeg skal hente. Høvha! Skal vi se, hvad der gemmer sig i? Ej, en sports top flat. Endnu en sportstop. Nå. Jeg sidder lige foran mit make-up-spejl, fordi jeg lige vil lægge lidt make-up. Jeg skal jo hen og have taget nogle kampagnebilleder, så jeg vil lige se lidt photogenic ud. Prøv at se den her. Altså i går, der var det så dårligt vejr, det regnede hele dagen. Konstant. Sjøl, min kæreste, han har jo sin egen virksomhed. Han er tømmer, Copenhagen Craftsman. Så lige nu er han i gang med at vaske sin flotte nye firmabil, fordi han skal lige have nogle billeder af den. Så efter vi har beskudt mine billeder, så skyder vi også lidt til ham. Så vi hjælper lige hinanden her. Så jeg vil egentlig bare lige lægge min makeup færdig, og så vender jeg tilbage til jer. Okay, så jeg har fået lagt min makeup nu, og jeg har bare lige sådan en virkelig flot lip combo, som jeg gerne vil vise jer, bare sådan til hverdagsbrug. Det er nemlig sådan to sager her fra Clinique. Jeg elsker virkelig Clinique, og det her, det kan I altså også få inde hos Lyko. Den her video er nemlig i samarbejde med Lyko, og jeg har også en rabatkode til jer. Jeg afventer bare lige svar på, hvad rabatkoden er, men det skal nok stå her på skærmen et eller andet sted, og så håber jeg, at jeg får det at vide her i løbet af i dag. Fordi jeg skal nemlig også hente en pakke, som jeg har bestilt fra Lyko med en masse lækkerier i, så det glæder mig til at lave sådan lidt unboxing haul. Men den her lip combo, den er så flot og virkelig sådan naturlig. Jeg synes i hvert fald, at ens læber godt kan se sådan lidt kedelig ud, når man har full face makeup, men sådan ikke noget på læberne. Så jeg vil altid gerne have noget på læberne. Det første, jeg bruger, det er deres lip liner, som hedder Quick Liner for Lips. Og den er i farven 17 Soft Nude. Den har bare virkelig sådan en flot, ja, soft nude farve. Sådan en rigtig pæn læbefarve. Så den bruger jeg bare lige for at indramme læberne. Og så bruger jeg den her, som er deres Almost Lipstick. Jeg har den nemlig i deres Black Honey, som er den her farve. Og jeg elsker den til sådan, når jeg skal ud og sådan noget der. Den er så flot. Den er ikke så mørk, som det ligner. Den gør noget andet på læberne, når den kommer på. Men de har nemlig lavet en ny, der hedder Pink Honey, som ser sådan her ud. Og den er bare meget mere sådan neutral, som sagt, til hverdagsbrug. Så den kan jeg også rigtig, rigtig godt lide. Og det, som jeg godt kan lide ved de her Almost Lipstick, det er, at det ikke er en lipgloss, som får dine læber til at være sådan meget glosset i det. Og det er heller ikke en læbestift, som får dine læber til at være meget sådan, okay, jeg har et lag læbestift på lige nu, hvis I forstår. Det er lidt ligesom en læbepomade med farve, der holder. Så ja, kæmpe anbefaling. Og i hvert fald husk, at jeg har en rabatkode. Jeg kommer ind på det senere i videoen, og det kommer også til at stå ned i min beskrivelseboks. Nu venter jeg egentlig bare på min kæreste, fordi jeg er egentlig klar til at gå. Så, nu er klokken lidt i 11, og jeg lige mødtes med min kæreste her på Frederiksberg. Nu skal vi hen i en speciel 7-Eleven, fordi det er der, vi har fået tilladelse til at skyde det der content. Så det bliver spændende. Det tager nok ikke særlig lang tid, og så kan det være, at jeg lige skulle tage nogle billeder af din flotte firmabil. Han vil nemlig gerne have nogle billeder til The Gram. Vi er ude og skyde billeder nu, så det får I lige at se. Nu har vi været i 7-Eleven, og de var mega søde dem derinde, så det gik rigtig godt, og vi fik skudt det, vi skulle have der. Så nu skal vi lige have noget andet shoot også. Jeg kan lige lægge jer her. Kan du bare se? Solen gik jo væk, og han er sådan bare en fulde perspektiv. Nu er det bare så stød at drikke med cola. Kigger en kommerciel, jeg kan jo. Åh, det er koldt. Okay.
Det sidste var faktisk ret godt. Ja, det er det faktisk. Det var vildt bare en for sjov billede. Måden jeg gik og sagde, haha, den smager så godt. Haha, den smager så godt. Og så blev det faktisk et ret godt billede. Mesterfotografen tømmer mesterskjold. Jeg var lige i Føtex, fordi at jeg skulle hente en pakke fra Lyko, så den skal vi hjem og unboxe nu. Så, nu er jeg kommet hjem, og klokken den er blevet 11:15. Vi skal lige unboxe den her pakke, som jeg har bestilt fra Lyko. Jeg har nemlig bestilt en masse lækre produkter, og jeg glæder mig til at vise jer, hvad jeg har fået bestilt. Jeg har også en rabatkode, som I kan benytte jer af. Det er Louise Madsen 20, så den næste uge vil den være gyldig. Let's see. Oh my god, jeg har glædet mig til det her så meget. Jeg tænker bare lige, at jeg tager en ting op ad gangen, og så får vi se, hvad jeg har fået bestilt. Som I måske ved, befinder jeg mig jo i... Min lampe var ved at falde ned der. Som I nok ved, så befinder jeg mig jo i Thailand lige nu. Og der ved jeg, at jeg har taget den her med mig. Det her, det er min yndlings solcreme. Og yndlings duo, det er fra Rituals. Jeg ved godt, det er vinter lige nu. Men det kan jo være, at der er nogle af jer, der skal på ferie eller et eller andet. Og så bare lige have det i mente til sommeren, fordi at you will not regret this. Det er den her solcreme fra Rituals, og jeg har den i en SPF 30. Det er ligesom sådan en milk spray. Jeg brugte den så meget sidste sommer. Du sprøjter den ligesom bare på din krop, og så er den så nem at smøre ud, og så dufter den også bare sindssygt godt. Den har den bedste konsistens, og alle mine veninder, der også lige har lånt den, de er også bare blevet sådan ellevilde med den. Hvis du mangler en solcreme, det her det er den bedste solcreme. Og så er den også water resistant, hvilket bare er virkelig godt, når man også er lidt af en vandhund. Og til det, så har jeg altså også fået bestilt sådan en her lækker body oil med sådan noget shimmer i. Det er nemlig så flot, når man har lagt sin solcreme, også lige at lægge den her, så får man seriøst den flotteste sådan shimmery glow. Så ja, go to om sommeren. Jeg glæder mig til at have det her. Nu hvor vi lige snakker om sommer og sol, så kan jeg også lige vise jer, fordi jeg har nemlig købt en tanning oil. Det skal lige siges, at det her det er en tanning oil, hvilket vil sige, at der ikke er solcreme i, så det er vigtigt, at man bruger solcreme indenunder. Men det er ligesom sådan en tan illuminating. Altså det er en, der hjælper dig med at blive brunere. Den ser sådan her ud, og jeg kan se, at Lyko lige har forseglet den her, så den ikke går op. Den er i hvert fald fra det her Hawaiian Tropical for a long lasting tan. Også bare lige kæmpe anbefaling. Jeg har i hvert fald brugt den her nogle sommer i træk, og det synes jeg altid, den har hjulpet ret godt. Jeg har også købt nogle nye håndsæber fra Rituals. Jeg går virkelig meget op i håndsæber. Jeg synes, det er mega lækkert at have en lækker håndsæbe ude på sit badeværelse eller ude i sit køkken. Så jeg har bestilt de her to fra Rituals, og de dufter seriøst også bare mega godt begge to. Den første her, den hedder Lotus Flower and White Tea. Og den anden her, det er Blossoming Hand Wash. Totalt lækkert. Jeg har brugt min shampoo og balsam op, så jeg skulle også lige have mig en ny shampoo og balsam. Sidste gang, jeg bestilte fra Lyko, der bestilte jeg også Kevin Murphy shampoo og balsam. Der bestilte jeg en, som var sådan Repair Me. Det var i hvert fald den blå af deres serie. Og det her, det er fra deres Angel-serie, så der er en Angel Wash og en Angel Rinse, altså shampoo og balsam. Men dem glæder mig sindssygt meget til at prøve. De skulle være rigtig gode til, hvis man havde fået sådan lidt tyndt hår, efter at man havde fået det farvet en del, og det har jeg jo faktisk fået lidt tyndere og finere hår. Så de skal lige ud og stå i min brusekabine. Så har jeg også bestilt noget make-up. Vi kan lige starte med, at jeg har bestilt en ny af deres beauty blender. Jeg har haft den her før, men det er bare vigtigt nogle gange lige at købe ny, fordi de kan altså godt mugne og bare blive virkelig klamme. Så virkelig vigtigt for din hud og din alt det her, at du lige skifter din beauty blender ud i ny og næ. Den her fra Lyko, den er i hvert fald sindssygt god, og så synes jeg også, den er mega flot i det her lilla design. Derudover så har jeg også bestilt deres cleaning soap, og det er også bare fra Lyko, og det er til at rense makeup børster med. Det er mega smart, fordi altså kan man ligesom bruge den, og jeg har nogle børster, som jeg virkelig lige skal have renset. Det kan være, det også noget, vi lige skal have gjort i dag. Så er der en sæbe og sådan en lille skrubbedem, som jeg tror bare skal være hernede. Igen, det er jo mega vigtigt også at få vasket sine børster. Så prøv lige at se. Mega smart. Så har jeg bestilt en ny eyebrow pencil, og den er fra Anastasia. Jeg har allerede den her, det er deres Brow Wiz, deres Skinny Brow Pencil. Og jeg har min i medium brown. Det er bare, når det lige skal gå hurtigt, så er det her altså perfekt at bruge sådan en her lille liner. Og jeg har efterhånden prøvet rigtig mange øjenbrynsblyanter, og det her, det synes jeg bare er min favorit. Den har bare en virkelig lækker konsistens, og så har den produktet her i den ene side, og en børste her i den anden side. Så har jeg også bestilt en Bare Minerals Puder Foundation, er det vel? Jeg har den i farven Medium Beige 12, og jeg kunne bare rigtig godt lide
den her engang. Jeg brugte den sygt meget. Jeg har den dog ikke længere, så jeg tænkte, du kunne være ret genial lige at prøve den igen. Det er sådan en dækkende puder, og så er det bare fedt at bruge den her, hvis man gerne vil have sådan no makeup makeup look en dag. Så den er jeg i hvert fald glad for, at jeg har fået igen. Og til det, der har jeg altså også lige købt en børste med til det, fordi jeg har ikke nogen børste til sådan noget løs puder her. Og den er fra Lancôme. Det vidste jeg faktisk ikke, den var. Det er i hvert fald deres Lush Full Face No. 5 Powder Brush. Ej, hvor den blød. Så er der en ny makeup børste. Altså, de har virkelig alt inde på Lyko, må jeg bare lige sige. Og det sidste, jeg har at vise jer, det er en ting fra Clinique, som jeg faktisk aldrig har prøvet før. Jeg elsker Clinique, faktisk. Både sådan deres cremer og deres makeup. Fun fact, min første makeup ting, som ikke var en mascara. Det var en foundation fra Clinique, som jeg fik af min mor, fordi at jeg var begyndt at interessere mig. Jeg var begyndt at interessere mig virkelig meget for makeup. Men det her, det er en chubby stick, og det er faktisk en sculpting contour. Den er i farven 01 curvy contour. Ej, wow. Den er nem at blende ud. Og den giver sådan en rigtig jævn skygge. Jeg ved ikke, om I kunne se det der. Den føler jeg er mega nem at arbejde med. Det er godt. Nå, men det var i hvert fald alt for mit lykkehaul. Gode gammeldags haul-tider. Jeg er i hvert fald mega glad for alle mine ting. Og husk jo, at I kan spare 20% rabat med min rabatkode LOUISEMADSEN20. Den vil være gyldig i en hel uge. Og den vil også lige stå nede i beskrivelseboksen, hvor der selvfølgelig også vil være direkte link ind til Lyko. Vi havde rengøringsdamen forbi her i går, så der er helt clean i hele vores lejlighed. I skal lige se, hvor pænt der ser ud. Prøv lige at overveje. Jeg elsker min stue. Jeg synes, den er så pæn. Min flotte stue. Nå, men jeg har i hvert fald lige fået lavet mig noget frokost. Jeg har lavet to ristet rugbrød med noget Philadelphia Light, og så havde jeg lige en skive kalkunbryst, som jeg lige... Der ligger lige en halv under her. Så lige en avocado og toppet med noget hytteost. Mega lækkert. Så nu tænker jeg bare lige, at jeg vil sidde og se et eller andet på mit fjernsyn, imens jeg får mig noget frokost. Lige slapper lidt af. Og så skal jeg lige lave lidt computerarbejde efter. Okay, så jeg har lige været med at hente to pakker, og det er faktisk to pakker, som jeg har... Ja, to ting, jeg har købt på Thais. Så, jeg synes lige, at vi skal unboxe dem. Så det første, jeg har købt, det er sådan en vintage miniskirt. Den ser sådan her ud. Så er det sådan her. Så jeg skal lige prøve den på. Og den næste pakke her, det er sådan en cardigan. Oh my god. Jeg elsker altså at finde ting på Thais. Den ser sådan her ud. Mega cute. Okay, jeg prøver det lige på. Så det første her, det er den her lille miniskirt. Ja, for den er godt nok kort, men jeg kan godt lide det. Jeg ved ikke helt, om den laver min røv lidt mærkelig. Men jeg kan i hvert fald godt passe den, så det er jo perfekt. Hun sagde også, den fittede som en medium, og jeg bruger normalt medium. Så er der den her. Ej, den er sygt cute. Prøv lige at overveje den, så kan man også gå med den sådan, hvor man bare har den øverste knappe. Jeg vil nok ikke lige gå med det her som et outfit. Eller det ved jeg ikke, men... Ej, jeg kan godt lide den her nederdel også. Det kan lige være, at jeg skal tage den med til Thailand. Jeg har lige taget mine grå bukser på, som jo var dem, jeg havde på i dag, fordi jeg kan jo ikke rende rundt i nederdel nu. Men det ser da sygt sejt ud med den her cardigan. I love it. Ej, den kan jeg godt lide. Det var gode køb. Jeg købte faktisk også sådan en her lækker chokoladebolle fra Lavkagehuset på vejen. Så ja, den vil jeg også lige sidde og guffe, mens jeg får lavet mit computerarbejde. Det er blevet tid til, at jeg lige skal cykle ind til byen, fordi at jeg skal nemlig ind og købe mig en ny designertaske. Jeg har allerede fået den lagt til siden, så jeg har ligesom aftalt med butikken, at jeg kommer i dag for at hente den. Det bliver så vildt. Det er en Dior-taske, og jeg får den til 6.000 kroner. Jeg ved godt, det er abnormt mange penge for tasker, men det er snart min fødselsdag. Jeg har lidt en ting med at give mig en taske i fødselsgave. Jeg elsker bare tasker, og jeg har allerede sindssygt mange i min sådan kollektion. Jeg har faktisk også lavet sådan en TikTok My Bag Collection, hvis I har lyst til at se det. Det er i hvert fald inde på min TikTok, Louise S. Madsen. Men jeg tænker egentlig bare, at jeg vil hoppe ned på min cykel, og så lige hoppe et smut ind til Indre By. Det bliver simpelthen så... dejligt. Jeg glæder mig så meget til at se den igen. Ah! Og solen skinner, og der er blå himmel, så det er også bare en god dag. Og så lige status der. Jeg er faktisk lige hurtigt sådan spontant har snakket med Sara og Sille. Så det kan også godt være, at jeg lige mødes med dem. Så lad os egentlig bare komme afsted. Nå, jeg er lige kommet hjem igen, og nu har jeg også heller ikke flere ærner ud af døren. Jeg har været ude af døren sådan noget 4-5 gange i dag, eller sådan noget. Jeg var kørt ind og ud, føler jeg. Men jeg var jo i Collector's Cage for at købe den her taske, og jeg tænker lige, at vi kan unboxe den sammen. So, let's see. Tada! Så åbner vi lige den her dust bag, og så har vi simpelthen tasken her. Jeg dør over, hvor flot den er. Og jeg fik også sådan en her med. Det er sådan en mega smart ting, hvis du kan bruge, hvis du er steder, hvor du ikke kan lægge din taske nogen steder. Så kan du ligesom hænge den på bordet, så hvis du sidder på en café eller et eller andet. Så er det sådan en knage, kan I se det? Så kan den hænge her.
Perfekt. Nå, lad os lige fjerne det her. Den er så flot. Og så har jeg også lige fået sådan et bevis om, at den ligesom er ægte. Ej, jeg er så glad for den. Jeg har seriøst ikke set sådan en her taske før. Jeg synes bare, at den er virkelig, virkelig flot. Kan I lige forestille jer sådan til sommer? Til sommer eller forår, hvor man bare kan gå ud i sådan en her, og så lige have sådan en taske over sig. Den er flot. Jeg elsker tasker, seriøst. Nå, klokken er blevet lidt over 17, og jeg er taget ned på en café, der hedder Beat Café. Beat Café. Og jeg sidder lige sammen med Sille. Hey, Blakke! Hey, Blakke! Så Sille har lige bestilt en te, og jeg har lige bestilt en kokio med varm kokio med flødeskum. Jeg har lidt en hyggedag i dag. Jeg fik også en chokoladebolle fra lavkagehuset og sådan noget. Slap af, det må man gerne. Ja. Så vi sidder bare chit-chatter og hygger. Jeg er lige kommet hjem for at være sammen med Sille. Det var mega hyggeligt. Vi sad bare lige og fik catchet op og snakket, og vi endte faktisk også med at være sammen i 2 timer. Ja, men på vej hjem, der kørte jeg lige forbi Gao Dumplings. Jeg havde virkelig lyst til dumplings gyozas. Så det har jeg lige bestilt med hjem. Jeg tænker bare, min kæreste, at vi skal lige hygge os her med nogle dumplings. Det bliver lækkert. Så har jeg lige dækket op og gjort det mega hyggeligt med nogle stearinlys. Så har vi de her sojaskåle, som vi faktisk købte i Vietnam, sammen med de her spisepinde. Og så har vi bare lækre dumplings. Mm. Vi har noget med noget pork, og noget med noget kylling, og noget med nogle sådan svampe. Det smager så godt. Så moms! Hey guys! Det er lige en ny dag, men jeg glemte bare lige at afslutte vloggen. Prøv lige at overveje sollyset her i min lejlighed. Altså man kan virkelig mærke, at det er sådan hen mod at blive forår, fordi at i sådan vinterhalvåret, i hvert fald fra sådan oktober, november, december, januar, der står solen aldrig så højt på himlen, at den rent faktisk kommer ind. Det er bare dejligt, at den gør det nu. Nå, det vil jeg bare lige vise. Men jeg tror egentlig bare lige, at jeg vil afslutte den her vlog og sige tusind tak, hvis du har set med. Hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv sutsko, fordi jeg elsker de her sutsko. Og så vil jeg selvfølgelig like din kommentar. Så hvis du ikke abonnerer på mig i forvejen, så husk, at du kan gøre det. Det er gratis. Og så håber jeg selvfølgelig bare, at vi ses i alle mine nye fremtidsvideoer og igen på næste mandag. Hej hej!